goddag. Jeg kommer fra Kramboden. De ville gerne bytte en næsten ny springmadras med min kaffemaskine, ikke sandt? Nej, det vil jeg altså meget, meget nøje, for jeg har kun den samme madras, ellers tak skal de have. Nej, så må de altså virkelig meget undskylde ulejen. Åh, jeg kunne bevares, men ved de var muligvis, så kan det godt være hende damen inde ved siden af. Nå. Jamen, mange tak, fordi de ville ulejlige mig. Åh, ja, de er da så velkommen. Jeg er altid meget, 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 meget gerne til ulejlighed. Gud, hvor er det så spændende. Åh, Gud, nej, hvor er det så spændende. Det var alle tiders idé, jeg fik med at sætte den der annonce i kærlighedskarusellen. Og jeg skal også love for den at give svar. Altså. Ensom dame, 40 år med egen lejlighed. Søger bekendtskab. Eventuelt ægteskab. Med en nydelig, viril herre. Alderen er rystende hamrende ligegyldig. Mine interesser er helt almindelige. Spiritus og Jørgen Hjorting. Hvis du er svaret på min drøm, så kom. Jeg kommer angående annoncen. Og det skal der til at komme ind indenfra. Nå gud nej, de er jo indenfra. Er det? Nå, det synes jeg, det ser meget ud som om. Mange tak for ekspertigheden. Nu skal jeg tage tøjet af dem. Oh, tak. Ja, tak. Det var næsten alt for galt. Jeg tager overtøjet. Ja. Tak for det. Vi så har det rigtig hyggeligt sammen, ikke? Og rigtig sådan lærer hinanden at kende, ikke også? Jamen, det var da meget elskværdigt, der er det, må jeg altid. Men meget venligt, må jeg altid sige. Jeg skal også sidde ned. Ja, jo, tak. Ja, for du er da ikke en disse, hva? Ikke en disse? Ej, du er da en duse, er der ikke? Du er ikke en disse, hva? Jeg mener, vi siger, der er du! Der er du? Ja, der er du! Nej, jeg mener, vi kan sgu da ikke sidde og sige, der er du til en anden. Nej, jeg mener bare, vi siger du, ikke du til en anden. Nej, mange tak skal de have. Nej, du! Ja. Straight, ærlig, ikke? Hvad synes du så om annoncen? Glimrende! Meget kort og klar. Jeg må altid sige, den satte fut i mig lige med det samme. Jo, se, jeg skal nemlig sige dem. Nej, dig. Ja, altså, det er altså temmelig længe siden, jeg har haft den i brug. Skrækkeligt for dig, hva'? Ja, altså, lige siden jeg flyttede, har jeg ikke haft nogen steder at anbringe den. Hold da kæft! Er den så stor? Åh ja. Altså, den kan ikke stå i køkkenet. Tænk, jeg kan slet ikke stoppe den ind i kosteskabet. Meld os af, så tror jeg sgu, der er håb forud, du har. Derfor blev jeg sørme også så henrødt, da jeg så annoncen. Jeg synes altid ikke, der var nogen grund til at have den stående til ingen verdens nød. Jeg mener, det er jo et apparat, man dårligt kan undvære. Derfor jeg fik sådan en annonce i en helvedesfart. Før i tiden, der brugte jeg den ærligt talt temmelig meget. Ja, i reglen 6-7 gange om dagen. Ja, i 6-7 gange om dagen, hva'? Ja. Sig mig, pas
altså, det var prader, ikke bare lidt. Nej, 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 nej. Der har der været perioder, hvor den kørte uafbrudt. Hvor er det da umuligt? Overhovedet ikke, bare den bliver kølet af ind imellem. Ja, jeg må særligt sige. Og det er et lille vidunder, du har. Ja, jeg kan da også lige oplyse, at den er sikret mod overophedning. Hold da kæft, bare jeg kunne sige det samme, du. Altså, forstår du, forstår du? Der springer en rød knap ud. Du måske gerne se den, men samme. Tag bare lige med det. Men hvorfor dog ikke? Du er altså bare med Gud, jeg er da vanvittigt meget interesseret med. Jeg troede da bare, vi sådan lige skulle hilse på hinanden. Jo, stikker. Jeg hedder Alvira. Jamen, goddag, goddag. Paul Hansen. Og du kan have en lille drink for Paul. Jeg tror sgu nok, at vi to skal finde ud af det. Det skulle da glæde mig ganske over år. Skål for middag, Paulemann. Ja, skål, fru Elvira. Ja, altså, faktisk er jeg nu også mægtig spændt på at se din Elvira. Og hold din kæft, vi når det sgu da nok. Ja, sig mig engang, nu er fjedrene vel i orden? Fjedrene? Ja, for den er der vel ikke er skumgummi? Er skumgummi? Det var den joke, var det ikke morsom? Er skumgummi, du holdt med på? At der er i hvert fald ingen, der er klaget indtil nu. Det er der. Jamen, udmærket. Jeg synes også selv, den er ret fiks. Nå. Vil sige, altså, i og for sig kunne jeg godt tænke mig at hoppe lidt på den, før jeg bestemmer mig. Så skal jeg sgu også få lov til det. Jeg tror virkelig, jeg er kommet til den rette. Skulle vi så ikke se at få det overstået, hva'? Jo. Ja, jeg går lige i forvejen, ikke? Så kan du tage den frem og komme, når jeg råber, Polle. Fortræffeligt. Altså, jeg tror virkelig, du bliver glad for den. Den er nypusset og afkaldt.